Undskyld, kan du hjælpe mig? Ja, gerne. Hvor er den nærmeste station? Stationen er ikke langt væk. Hvordan kommer jeg derhen? Gå lige ud til lyskrydset. Okay, lige ud til lyskrydset. Så drej til højre. Højre, det har jeg. Følg vejen. Hvor langt er det derfra? Cirka 10 minutters gang. Det er godt. Ja, det er ikke langt. Er der en café på vejen? Ja, til venstre på hjørnet. Perfekt. Er vejen godt skiltet? Ja, der er mange skilte. Skal jeg krydse en stor vej? Ja, men der er et lyskryds. Godt at vide. Er stationen stor? Ja, den er ret stor. Er der billetautomater der? Ja, lige ved indgangen. Kan jeg betale med kort der? Ja, kortbetaling er muligt. Er der også en information? Ja, lige ved siden af automaterne. Super. Kører der tog til centrum derfra? Ja, meget regelmæssigt. Ved du hvor tit? Cirka hver 10. minut. Det er praktisk. Er der også toiletter der? Ja, i kælderen. Er de lette at finde? Ja, følg bare skiltene. Tusind tak for din hjælp. Det var så let. Ha' en god dag. I lige måde. Farvel. Farvel. God aften. God aften. Kan du køre mig til centrum, tak? Ja, gerne. Hvor præcist vil du hen? Til Rådhuspladsen, tak. Intet problem. Hvor lang tid tager turen cirka? Omtrent 15 minutter. Det er fint. Stig venligst ind. Tak. Har du bagage med? Ja, en lille kuffert. Jeg lægger den i bagagerummet. Mange tak. Vil du have en hurtig eller rolig rute? Den hurtige rute, tak. I orden. Er der altid så meget trafik her? Nogle gange om aftenen. Er der flotte seværdigheder på vejen? Ja, vi kører snart langs åen. Det lyder godt. Er du her for første gang? Ja, det er min første gang i byen. Så velkommen. Tak. Er du her for arbejde eller ferie? Jeg er her på ferie. Det er et godt valg. Har du tips til restauranter? Ja, på Rådhuspladsen er der gode steder. Perfekt. Vil du høre musik? Ja, gerne stille musik. Intet problem. Kan jeg betale med kort? Ja, kort går fint. Super. Vi er der snart. Det gik hurtigt. Her er Rådhuspladsen. Mange tak for turen. Det var så let. Ha' en god aften. I lige måde. Hej hej. Hej. Godmorgen. Godmorgen. Hvor skal du flyve hen i dag? Jeg flyver til Barcelona. Har du dit pas med? Ja, her er mit pas. Mange tak. Har du bagage til indtjekning? Ja, jeg har en kuffert. Stil venligst kufferten her på båndet. Gerne. Har du tjekket ind online? Nej, endnu ikke. Det er ikke noget problem. Vil du have vindues- eller gangplads? En vinduesplads, tak. I orden. Rejser du alene? Ja, jeg rejser alene. Er det din første rejse til Spanien? Ja, det er første gang. Det lyder dejligt. Dit fly afgår kl. 11. Hvornår begynder boarding? Boarding starter kl. 10.30 Fra hvilken gate? fra gate B23. Hvordan kommer jeg derhen? Følg bare skiltene. Hvor lang tid tager det til gaten? Cirka 15 minutter. Godt at vide. Vil du have et papirboardingkort? Ja, tak. Her er dit boardingkort. Mange tak. Har du flere spørgsmål? Er der sikkerhedskontrol i nærheden? Ja, lige om hjørnet. Perfekt. Jeg ønsker dig en god flyvetur. Mange tak. Farvel. Farvel. God aften. God aften. Hvordan kan jeg hjælpe dig? Jeg har et problem med mit værelse. Hvad er problemet? Varmen virker ikke. Det beklager jeg. Er værelset koldt? Ja, det er meget koldt. Siden hvornår er det sådan? Siden jeg kom. Har du prøvet at tænde for varmen? Ja, men den reagerer ikke. Jeg forstår. Jeg sender straks en tekniker. Tak. Er der et andet problem? Ja, lyset på badeværelset virker ikke. Det er selvfølgelig irriterende. Jeg skriver det ned. Tak. Vil du have et andet værelse? Ja, hvis det er muligt. Jeg kigger lige. Vi har et ledigt værelse. Det er godt. Vil du skifte værelse? Ja, tak. Det nye værelse er på 3. sal. Er det stille der?
Ja, det er meget stille. Perfekt. Her er den nye værelsesnøgle. Mange tak. Behøver du hjælp med bagagen? Nej, det klarer jeg. Okay. Undskyld for ulejligheden. Ikke noget problem. Tak for din hjælp. Det var så lidt. Hav en god aften. I lige måde. Farvel. Farvel. Goddag. Goddag. Hvordan kan jeg hjælpe dig? Jeg vil gerne leje en bil. I hvor lang tid? I 3 dage. Fra i dag? Ja, fra i dag. Hvilken bilklasse ønsker du? En lille bil, tak. Har du kørekort med? Ja, her er mit kørekort. Mange tak. Har du også legitimation? Ja, værsgo. Ønsker du forsikring med? Ja, gerne fuld forsikring. Vil du også have GPS? Ja, det vil være godt. Kører du alene? Ja, jeg kører alene. Bilen kører på benzin. Det er fint. Vil du overtage bilen fuldt tanket? Ja, tak. Så aflever den venligst fuldt tanket. Okay, forstået. Prisen er 350 kroner per dag. Det er i orden. Betaler du med kort? Ja, med kort, tak. Har du brug for en autostol? Nej, tak. Her er lejekontrakten. Tak. Underskriv venligst her. Ja, et øjeblik. Bilen står på parkeringsplads 12. Hvor er parkeringspladsen? Lige bag bygningen. Perfekt. Har du flere spørgsmål? Nej, alt klart. God tur. Mange tak. Farvel. Farvel. Undskyld, kan du hjælpe mig? Ja, selvfølgelig. Jeg er ny i byen. Velkommen. Hvilke seværdigheder kan du anbefale? Den gamle bydel er meget flot. Hvad kan man se der? Der er gamle huse og smalle gader. Det lyder godt. Er der også et museum? Ja, bymuseet er meget populært. Hvor ligger museet? Det er tæt på torvet. Hvordan kommer jeg dertil? Gå lige ud og drej sig til venstre. Hvor lang tid tager det til fods? Cirka 10 minutter. Er der også en park? Ja, parken ved åen er meget smuk. Kan man gå tur der? Ja, der er mange stier. Er der caféer der? Ja, flere caféer med terrasse. Perfekt. Hvad med en kirke? Den store kirke i centrum er meget kendt. Kan man besøge den? Ja, den er åben om dagen. Koster det noget at komme ind? Nej, det er gratis. Er der udsigtspunkter? Ja, fra bakken har man en flot udsigt. Hvordan kommer jeg op på bakken? Med bus eller til fods. Hvilken buslinje kører derop? Linje 5. Kører den tit? Hver 15. minut. Det er praktisk. Har du et sidste tip? Morgenmarkedet er også meget hyggeligt. Hvornår er markedet åbent? Fra klokken 8 til 13. Tak for dine tips. Det var så let. Hav en god dag. I lige måde. Farvel. Farvel. Godmorgen. Godmorgen. Hvordan er vejret i dag? I dag er det solrigt. Det er dejligt. Ja, det er meget rart. Er det varmt udenfor? Ja, det er omkring 22 grader. Det er perfekt til en gåtur. Præcis. Bliver vejret sådan? Ja, hele dagen. Er der vind? Nej, næsten ingen vind. Så er det ideelt at være ude. Det passer. Hvordan var vejret i går? I går regnede det. Det lagde jeg mærke til. I dag er det meget bedre. Hvordan bliver vejret i morgen? I morgen bliver det lidt køligere. Regner det i morgen? Nej, det forbliver tørt. Det er godt. Kommer der skyer om aftenen? Ja, der kommer nogle skyer. Bliver det koldt om aftenen? Ja, det bliver lidt køligt. Så har jeg brug for en jakke. Det er en god idé. Hvordan er vejret her om sommeren? Om sommeren er det ofte varmt. Og om vinteren? Om vinteren er det koldt, og nogle gange sner det. Sner det tit? Ikke særlig tit. Kan du lide solrigt vejr? Ja, jeg elsker sol. Jeg også. Så lad os nyde dagen. Præcis. Tak for informationen. Det var så lidt. Hav en god dag. I lige måde. Goddag. Goddag. Hvordan kan jeg hjælpe dig? Jeg vil gerne bestille en byrundtur. Meget gerne. Hvilken dag ønsker du turen? I morgen, tak. I morgen har vi flere ture.
Hvornår starter de? En tur starter klokken 10. En anden starter klokken 14. Jeg vil gerne have turen klokken 10. Det er i orden. Hvor mange personer er I? Jeg er alene. Intet problem. Turen varer cirka 2 timer. Det er fint. Turen er på dansk. Perfekt. Ønsker du en klassisk eller en historisk tur? Jeg vil gerne have en historisk tur. Meget godt valg. Turen viser den gamle bydel. Det interesserer mig meget. Mødestedet er på torvet, Hvor præcist på torvet? foran rådhuset. Godt, det finder jeg. Prisen er 100 kroner. Okay, Vil du betale kontant eller med kort? jeg betaler med kort. Helt klart. Her er din bekræftelse. Mange tak. Har du flere spørgsmål? Er der pauser under turen? Ja, en kort pause er planlagt. Super, Vær venlig og vær der 10 minutter før. det gør jeg. Jeg ønsker dig god fornøjelse med turen. Tak. Farvel. Farvel. Godmorgen. Godmorgen. Velkommen til morgenmad. Tak. Er morgenmaden inkluderet? Ja, morgenmaden er inkluderet. Fra hvornår til hvornår er der morgenmad? Fra klokken 7 til 10. Super. Hvor kan jeg sætte mig? Du kan vælge et frit bord. Tak. Vil du have kaffe eller te? Jeg vil gerne have en kaffe. Med mælk eller uden mælk? Med mælk, tak. Gerne. Har I også te? Ja, flere slags. Perfekt. Er der friske rundstykker? Ja, rundstykkerne er friske. Er der også brød? Ja, vi har rugbrød og fransk brød. Meget godt. Har I syltetøj? Ja, jordbær og aprikos. Jeg takker jordbærsyltetøj. Gerne. Har I også ost? Ja, flere slags. Er der også pålæg? Ja, skinke og salami. Er der æg? Ja, kogte æg og rødjag. Perfekt. Er der frugt? Ja, frisk frugt står der. Det er dejligt. Er der yoghurt? Ja, naturel og frugtyoghurt. Meget fint. Er morgenmadsbuffeten åben? Ja, du kan tage frit. Tak for informationen. Det var så let. Morgenmaden ser lækker ud, Det glæder mig. så nyder jeg min morgenmad nu. Velbekomme. Tak. Hvis du mangler noget, sig til. Det gør jeg. Ha' en god morgen. Tak i lige måde. Undskyld. Ja, værsgo. Jeg har et lille problem. Hvad er sket? Min mad er kold. Det beklager jeg. Hvad har du bestilt? Jeg har bestilt pastaen. Jeg forstår. Må jeg lige se tallerkenen? Ja, selvfølgelig. Du har ret. Maden er ikke varm. Ja, desværre. Det beklager vi. Vil du have en ny ret? Ja, tak. Skal det være den samme pasta? Ja, men den skal være varm. Selvfølgelig. Vil du have noget at drikke imens? Ja, et glas vand, tak. Med eller uden brus? Uden tak. I orden. Jeg kommer straks med en ny ret. Tak. Det tager cirka 10 minutter. Ikke noget problem. Vil du også have brød til? Ja, gerne. Kommer straks. Mange tak. Endnu en gang undskyld for ulejligheden. Det er okay. Her er vandet. Tak. Den nye mad kommer snart. Helt fint. Vi giver drikken. Mange tak. Det var så lidt. Her er din pasta. Tak. Nu er den varm. Perfekt. Er alt i orden nu? Ja, alt er fint. Det glæder mig. Tak for hjælpen. Meget gerne. Velbekomme. Tak. Hvis du mangler mere, sig bare til. Det gør jeg. Ha' en god aften. Tak i lige måde.